Hvordan påvirker valget i USA livet her i Fensmark rent psykologisk? Lurer der mon en indbygget risiko for hjemløse projektioner i den lettelse, mange mennesker føler ved Donald Trumps nederlag? Og oplever Murerbent en følelsesmæssig dissonans, nu hvor manden, der vil bygge en gigantisk mur nede ved den meksikanske grænse, er sat fra bestillingen i Det Hvide Hus? Og så har vi fået et spørgsmål fra en lytter. Velkommen til Psykologiens Hemmeligheder. Mit navn er Arne Freud Madsen og Freud DMT. Jeg er leder af Center for Organisationspsykologi i Fensmark, og for jer, der ikke helt kan placere Center for Organisationspsykologi, så ligger vi nede bag entreprenør Kai Pedersens logistikcentral. Ja, det ligner bare en lade. Det er lige ved siden af Gummilones fodklinik. Med mig her i studiet har jeg min lydtekniker, podcasten, og pod, det er ligeledes med te. Lad os starte med spørgsmålet fra en af de mange lyttere. Det er fra skolelæreren hen på Fensmark Skole, ham som eleverne kalder Put Nielsen, fordi hans kone har høns, og en af hønerne en dag var sluppet ind i huset og havde lagt et æg på Put Nielsens hovedpude. Det opdagede han ikke, og næste dag kom han i skole med æggeblomme i nakken. Nå, det her spørgsmål er fra Put Nielsen, som står der her, ønsker at være anonym. Anonym? Ah, det tror jeg ikke. Der er snart tale om en form for ambivalens. På den ene side ved alle og enhver jo, at Put Nielsen har en lille narcissistisk tilbøjelighed, som man skulle tro, at han fik afløb for, når han optræder foran eleverne hen på skolen. Men det er åbenbart ikke nok for Put Nielsen. Derfor optræder han hvert år i november i den lokale dilettantkomedie, hvilket år for år bliver stadig mere pinefuldt at overvære. På den anden side er Put Nielsen udsat for et kulturelt pres fra en normativ forestilling om, at narcissistiske tilbøjeligheder er noget, man skal skamme sig over. Ah, det vil jeg sige, at man normalt ikke behøver. Men lige i dit tilfælde, Put Nielsen, kunne det måske være en god grund til det, altså at skamme sig. Hov, kunne du mærke det, Carsten? Der blev jeg lige offer for en modoverførsel der. Jeg blev simpelthen offer for mine egne maligne følelser, som jeg nærer over for skolelæreren. Det må jeg nok lige arbejde lidt med bagefter. Måske jeg skulle bestille en omgang supervision. Nå, men her kommer Put Nielsens spørgsmål. Han skriver, det virker på mig, som om USA's afgående præsident, Donald Trump, er temmelig selvoptaget og selvovervurderende. Vil du betegne Trump som narcissist? Spørger altså Put Nielsen. Ja, det korte svar er ja. Donald Trump lider af en narcissistisk forstyrrelse i meget svær grad. Han befinder sig samtidig i en regressiv position, som betegnes paranoid skizoid. Det lyder værre end det er. Men det er altså slemt. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, podcasten, men er det ikke som om stemningen her i Fensmark er lettet en lille smule efter det amerikanske valg? Det er som om, jamen, en knugende psykisk spænding har sluppet sit tag i folk som, jamen, altså i Gummilone og Put Nielsen og Traktorfind og Fagotbo. Præsten, han stod kunne hjælpe og trøste mig bag af våbenhuset og fældede en tårer, da valgresultatet blev kendt. Du kan se denne dybe lettelse på folks kropsholdning. Skuldrene er faldet lidt ned. Men i blikket er der alligevel en lille mistro. Kan det virkelig passe? Er det slut nu? Det er som om de sidste 4 år har efterladt en form for traume, også her i Fensmark. Jeg vil forsøgsvis introducere jer for en metafor, som muligvis kan øge forståelsen for dette traume. Forestil dig, at du er ude og køre bil, men det er ikke dig selv, der sidder bag rattet. Det er din onkel, og han er Stang Bacardi.
Der sidder du og ryster over hele kroppen sammen med resten af familien og lugter til onklens spritbog. Ingen tør sige noget, for din onkel råber op. Han sviner de andre bilister til og fremhæver sig selv som den største og bedste bilist, verden har set. Du er ikke bare nervøs. Du lider af angst. Din familie er paralyseret af angst. Hvordan skal denne køretur ende? Han slinger rundt på vejen. De andre dytter af ham. Han kører bevidst ind i de andre på vejen, og hele tiden sidder han der og kigger på sig selv i bakspejlet. Sådan en køretur giver helt naturligt de øvrige passagerer en form for PTSD, altså posttraumatisk stresssyndrom. For helvede, Karsten, hvad sker der dog med dig? Du er jo helt bleg. Er du køresyg? Det var sgu da kun en metafor. I indledningen lovede jeg at besvare et næsten ledende spørgsmål. Lurer der mon en indbygget risiko for hjemløse projektioner i den lettelse, mange mennesker føler ved Donald Trumps nederlag? Jeg kan bedst forklare den dybe psykodynamiske og systemiske sammenhæng, hvis jeg begynder med en lokal mytologisk beretning. Det siges, at i forhistorisk tid ankom en kæmpe stor trold til Næstved. Folk var rædselsslagne, og mange forsøgte at skræmme trolden væk. Det lykkedes ikke i første omgang, men der skete ikke desto mindre følgende. Trolden blev så bange, at den lavede en mellemstor bunke afføring. Ja, den sked simpelthen i bukserne, eller den havde ikke nogen bukser på med sig. Men denne her klatgødning blev lagt på marken, og lidt efter lidt blev den med tiden til det, vi i dag kender som Fensmark. Ja, du kan sige, at der ikke er noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget andet. Folk i Næstved sagde, at de hadede trolden. Det tror jeg ikke. Der er snart tale om en projektiv forsvarsmekanisme, ikke imod trolden, men imod alt det onde, som folk i Næstved selv indeholdt på den tid. Trolden blev et objekt for alt ondt i Næstved og omegn, og på den måde blev verden behændigt delt op i det gode og det onde. Folk i Næstved introducerede alt det gode i sig selv, og deres egne maligne aggressioner, deres jalousi, deres lyst til at gøre andre mennesker fortræd, alt det fik trolden skyld for. Du kan se parallellen til Trump. Han lyver værre end en hest kan rende. Han sviner andre mennesker til. Han vælter rundt med corona i sin udåndingsluft og er ligeglad. Er med mundbindet. Han er racist og mandschauvinist. Med andre ord, han gør alt det, som de fleste mennesker i Midtvesten og her i Fensmark drømmer om, hvis ikke det lige var for deres veludviklede overjejer, som holder denne Twitter-trold fra underbevidstheden i skak. Denne potente kraft med potentiale for destruktive kræfter, der bor i alle mennesker. Trump bliver vores allesammens projektive objekt. Vi kan med andre ord placere alle upassende følelser og tilbøjeligheder i denne amerikanske kæmpe baby. Det er ham, der har disse følelser og tilbøjeligheder. Vi kan således introducere alt det gode i os selv. Så hvad hulen gør folk i Fensmark, når Trump ikke længere står til rådighed for deres projektioner? Ja, det bliver et problem for hele verden. Nu er vi tvunget til at indse, at vi selv indeholder både det gode og det onde. Du har lyttet til psykologiens hemmeligheder. Mit navn er Arne Freud Madsen, og Freud, det er med T. For lyd stod podcasten, og pot, det er ligeledes med T. Tak for nu.